Vi har allerede set lidt på, på nadvåren, omkring hvad nadvåren er, at den er Jesu virkelig nærvær. Nu vi skal vi prøve at se lidt på, hvorfor øh, holder vi nadvåren på den måde, vi gør. Øhm, på den tid, da, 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 Luther kom frem og, øh, med sine idéer, der var det helt almindeligt kirkerne, at man øh, både havde vin og, og, og brød, men brødet var til lægfolk, altså det er ikke præsterne, man det kun var præsterne, der drak vinen. Øhm, sandsynligvis findes praksisen, der har sin råd i, i pesten. Hvor, hvor, smittefaren var farlig, og derfor ønskede man på en eller anden måde at Måske var det årsagen til, at man i sin tid begyndte på, at det kun var præsterne, der drak vinen. Men på det her tidspunkt var der blevet til sådan nærmest en teologisk måde, man gjorde det på. Vinen var særlig hellig og kun til præsterne. Så nogle af de ting, man lagde vægt på som, som lutherske kristne, evangeliske kristne, det var nej, hele menigheden skulle have det hele. Det siger sig selv. Man ønskede en praksis, der reflekterede, hvad, det egentlig, hvad vi egentlig havde med at gøre. Man havde også en praksis, som man fortsat fra den katolske kirke, at, at, at den måltid, vi indtager, når vi er til nadver, det er ikke meget, det er bare en lille smule. Fordi vi ønsker ikke at misbruge det, vi ønsker ikke, at det skal være det, vi bliver fysisk med af. Her er det indholdet, forkyndelsen, som er i centrum. Og derfor er det, at vi, vi bruger vin og kun en lille smule, og vi bruger brød, små stykker brød. Fordi tanken er ikke, at det her skal være en fantastisk kulinarisk oplevelse, men først og fremmest være en vigtig, åndelig erfaring. Noget af det, vi kunne bruge som begrundelser for at have på den måde, er for eksempel fra 1. Korinther, kapitel 11, fra vers 20. Når jeg kommer sammen, er det ikke herrens måltid, I holder. Jeg taler Paulus kritisk, fordi de, netop har en dårlig praksis omkring nadvånden. For enhver tager straks for sig sin egen mad, og en sulter, mens den anden drikker sig beruset. Kan I da ikke spise og drikke derhjemme? Alle ringe, allers ring, aller i Guds menighed bringer skam over dem, der ingenting har? Hvad skal jeg sige til jer? Skal jeg rose jer? Nej, for dette får I ingen ros. For jeg har modtaget fra Herren og også overleveret til jer, at Herren Jesus i den nat, der blev forrådt, tog et brød, takkede og brød det og sagde, dette er mit læme, som gives for jer, og gør det, det til ivkommelse af mig. Lige så tog han også bæret efter måltid og sagde, dette beder den nye pagt ved mit blod. Gør det, det, hver gang I drikker det, til ivkommelse af mig. For hver gang I spiser dette brød og drikker bæret, forkynder I Herrens død, indtil han kommer. Den, der spiser herrens brød eller drikker hans bæger på en uværdig måde, forsynder sig derfor imod herrens læme og blod. En hver skal prøve sig selv, og så spise af brødet og drikke af bæret. Der er altså en rigtig måde at gå til det på. Vi ønsker at fokusere på, at det vi har at gøre med her, det er Jesus. Jesus nærvær, hvor han ønsker at bringe sin noget og tilgivelse til os. Derfor er det, at vi skal prøve os selv, at vi får gå til nadver. Respekterer det, vi møder? Find ud af, hey, øh, har jeg brug for det? Er jeg klar til det her? Er jeg, lever jeg åbent for Gud? Bekender jeg min søn? Hvis svaret er ja, og jeg er en søn, og jeg kan ikke klare mig selv, så er alt, der burde, åbent for mig.